Hej, mit navn det er Mads Christensen. Jeg er tidligere professionel cykelrytter og bikefitter. Jeg vil fortælle jer lidt om, hvordan I bedst kan pakke jer ind, når I skal ud og køre her i vinterperioden. Det er lidt koldere, end hvad vi ellers er vant til. Så derfor er der et par ting, som er vigtige i forhold til at holde varmen godt. Fødder, hænder, hovedet. Allerførst et par gode, varme sokker her. De kan transportere sveden væk, så du ikke får våde fødder. Bliver du våd, så bliver du også kold. Der er altid en overgangsperiode. Og der kan du med fordel benytte sådan noget som det her, der lige tager det værste. Den her kan bruges til landevarme, den kan også rigtig fint bruges til MTB-sko. Så det er simpelthen det, der hedder et togkopper. Det næste, det er sådan lidt som det her, til mellemperioden. Når det ikke er helt koldt, ned til cirka 5 grader, der tager alt vand, vind, holder dig tør på skoen her. Man kan se her, du kan regulere her i forhold til skoen under neden. Indvendig, let foret, så den er med til at holde varmen på de kolde dage også. Og så har du her bag ved lynlåsen, denne her, som er med til at fange vand og vind her også. Når det bliver rigtig vinter, så skal du pakke dig ekstra godt ind på fødderne. Der har vi sådan noget som det her. Det kan også reguleres under neden på dine sko, så det passer. Fungerer både til landevej og MTB-sko. Og det her, det er et decideret neopren overtræk. Så det er nemlig rigtig godt til de rigtig kolde dage, hvor du virkelig kan få varmen her. Også når det er rigtig vådt. Vores klima herhjemme, der er vintrene noget mere våde, end de indeholder frostdag. Så her kan du med fordel bruge sådan noget som det her. På dine hænder. Når det bliver handsketid, så starter man typisk med de her lidt tynde handsker. Herude er der sat en refleks, og det passer med, når du holder på grebet her. Du ser bagfra, så vil refleksen virke i forhold til trafikken, du kører i. Den er udstyret med en lille pude herinde også, så det er godt at holde på styret med de her vanter også. Så en god handske også ned til de her cirka 5 grader. Når det bliver rigtig koldt, så skal du have noget mere på hænderne også. Der er der sådan noget som det her. En udvidet model af den, der lige viste før. Igen med noget refleks her også ude på kanten. Ekstra grip herinde i forhold til puder. Og så her en feature til at lukke den tæt til i forhold til vand, vind. Sådan at den sidder godt omkring, så der ikke kommer noget ind. Plus at den går langt op over håndledet her. Så det vil sige, at du kan have din jakke og din trøje ned under her også. Og sidst men ikke mindst, hovedet. Det her, der kan fyldes rigtig meget varme op. Du kan køre med en cap, indtil det bliver rigtig køligt. Så er det at foretrække at have sådan noget som det her på hovedet. Sådan en god hjelmhue. Det var lidt om det, jeg klart ville anbefale. Tak fordi du så med.